Jeg kan se her, og jeg husker den der store bunke der. Ja. Der har du datidens media. Der var mulighed for at have 24 forskellige indspilninger samtidig på et tyk bånd, som var 2 tommer bredt. Det kan du se her. Det var så bredt der. Ja. Og det har så kørt forbi her, tonehovederne. Der er selvfølgelig også 24 spalter. Ja. Slettehoved, indspillehoved, afspillehoved. Fantastisk maskine. Amerikaner. Jeg tror, du havde 2 hele. Jeg har 2, ja. Du har 2? Ja. Du kan dem stadigvæk. Ja. Der har jeg så en boks, ikke? Der kan man sådan lave vokaler eller andre ting. Eller trommer, hvis man skal have den der 70'er trommelyd. Sådan helt dødtør, ikke? Og her har du... Og herude har vi et så rum. Det levende rum. Levende rum, ja. Den er, man kan godt mærke lidt rumklang. Det, jo, altså, det er meget nemmere at lave en god trommelyd, når det er sådan en lille smule. Ja. Det har en mere naturlig udbredelse. Og så er vi færdige med indspillingen. Ja. Og du er i kontrolrummet. Det er bag. Ja. Vinduet. Ja. Jeg skal ud og kigge. Du har så mange mixer her. Ja, men det er fordi, jeg begyndte at samle programmet. Jeg skal lige bare vise en stor Sony mixer. Men jeg har jo også herom alle instrumenterne, du har ikke. Ja. Det her er jo et fantastisk setup. Det er helt autentisk fra midten af 60'erne. Midt af 60'erne? Ja, det var simpelthen datidens sublime bassystem. Altså bassisten, du ved det, ikke? Det lyder fantastisk godt. Og det er bare i op med lortet. Og så sent som i går, der sad jeg og mixede på en live-koncert med TNT, et norsk heavy band, og jeg kunne ikke høre bassen. Bassen, den forsvinder. Det kender du godt, når man ser mixe. Bassen, hvor er bassen? Så kører du signalet igen der? Så satte jeg den over i den der, og indspillede den på et andet spor. Du har indspillet? Der var bassen. Ja. Fantastisk, ikke? Og du har orange, kan jeg sige der? Ja, det bruger jeg nu ikke så tit. Det er Frederiks. Nå, Frederiks. Ja. Og der er nogle, det er jo fra 60'erne, Fender Twin. Ja. Det er en Fender fra 58, Bassman. Og det er en britisk Vox fra sidste 60'erne, ikke? Jo, vi har sgu det hele. Ja, jeg håber på en anden bulgarsk band vil komme ud og spille, når de ser videoen hernede. Og her. Det her var faktisk en lokal musiker, som var ude at fiske. Jeg tror, han var lidt... Preben Grønkjær hedder han. Jeg er ikke sikker, du kender ham. Nej. En af de gamle løgne. Men så har han jo nok fået lidt af den der. Så han kommer ud i åen, og så kommer vandet ind i vadersen. Og så kommer han ikke ud af åen. Og så drukner han. Nej. Og så er det hans søn, han selv og hans ting. Og den der var en af dem. Ja. Fantastisk sjov. Hvad er det for noget? Levin. Det er Levin. Svensk. Ja. Og se, her er en mand til. Bare uden strøm. Bare uden strøm, ja. Ja. Det er så rigtig cigøjner-gitar. Shak, siger det. Ja, hvor er det muligt. Ja, du har mange mærkelige gitarer her hænge. Ja. Og så kommer de kælde her. Så kommer vi ind her, ja. Wow. Ja. Vi kan godt lige gå den der igen, fordi det er faktisk... I dag er det jo sådan, du ved. Mange, der arbejder med musik, de er in the box, som vi siger. Ja, i computeren det hele. Ja. Det hele er simuleret inde i computeren, og så videre. Du kender det. Ja. Men jeg har jo alle de rigtige ting. Så jeg går ud af the box og starter med i min masterkæde og kører ind i den fætter her. Det er en Aphex Oral Exciter. Med til at lave den lyd, vi kender fra Earth, Wind & Fire. De gamle ting. Oh, yeah. Det er helt lækre, sprøde, transiente, der bare siger tit, tit. Det kan det. Det er noget af det første leksikon fra 71 eller deromkring. 71? Ja, wow. Og her har vi, og det er faktisk noget sjovt, fordi de to der, det er NTP-kompressoren, som har en fantastisk musikalsk god lyd. Men
jeg kom i kontakt med en, der har arbejdet med at lave det på fabrikken dengang. Ja. Og det er nogle af de sidste, der blev lavet, så det kan du kalde new old stock. De har aldrig været brugt. Så, og du bruger dem stadigvæk, ikke? Ja, jo. Nu bruger jeg dem. Ja, ja. Men hvorfor fortæller jeg det? Ja. Fordi alle andre fra den tid, de er slidt i kontakterne. Guldet er væk. Men ikke her, for de har aldrig været brugt. Det er stor hit. Så er der lidt forskellige mere leksikon. De lyder fantastisk, de gamle. Så er der lidt TC der. Den husker jeg. M5. Ja, den husker jeg. Der sidder tre reverbs i korten. Ja. Den. Og så er der den her Marshall analog delay. Lidt sjov ting om fransk. Oral Exciter. Den er bare god. Ja. Du har to og her er mit eget design på Deumann mikrofonforstærker. Fantastisk. Jeg bruger aldrig andet. 8 kanaler. Du kan selv se, hvordan betjeningerne de ligger yderst fornuftigt med at ramme de forskellige games. Ikke? Og når vi sender ned her, så går det hele ud af den her, som er en analog styreenhed, hvor du kan have 6 kompressorer på, så du kan lave multibane kompressorer. Men med analog. Og den lyder fantastisk godt. Der sidder en limiter bygget ind i den, som sidder til sidst, når det hele er samlet. Ja. Der. Skal bare sådan lige vende en lille smule. Så er det. Så er det. Ja. Og så her har vi noget ægmælder, EQ. Passiv EQ lyder fantastisk godt. Og til sidst. EQ, og så lidt reverb. Der. Den er godt nok stor, den der ja, den unit. Det er rigtig godt. Og herude bagved, der sidder der så alle de der interfaces, som gør, at alle de apparater kan komme ind. Det er jo helt fælles stort efterhånden. Den er godt nok stor. Ja, ja. Men det er jo fedt at have alle ting op at køre. Og herover er de helt store leksikon. Ja. Ja. Det er jo det bedste, der er nogensinde blevet lavet. Da den kom i 79-81, der tog de 125.000 danske kroner for den der. Det var næsten et hus, jo. På de tilspunkt. Ja, jamen det var helt ude. Har du vidt, jo. Ja, så har du lidt reparationer her. Ja, så kan jeg jo lige... Jeg skal lave sine kæbel. Ja. Ved du, jeg samler meget på de her gamle ting. Ja, her er så en forstærker. NTP, det er sådan noget equalizer og sådan noget. Det, der er så fantastisk ved det gamle, det er, hvis du bare sætter noget ind i og tager det ud, så er der sket noget. Ja. Og du har egentlig ikke gjort noget særligt, men det kommer bare.